For søren. Jeg har vist sovet over mig. Giv mig lige et øjeblik, så skal jeg nok være klar til jer. Karskabale! Hej igen, numsegøjer. Undskyld forsinkelsen, men nu er jeg altså helt klar til jer. For vi har et virkelig spændende program i dag. Og jeg er sikker på, at I er meget spændte på, hvad ugens tema er. Er I ikke det? Det tror jeg vist nok. Det er, hvad kan du blive, når du bliver stor? Men jeg ved jo ikke, hvordan det er at være stor. Så jeg tror hellere, vi må tage og spørge nogle voksne. Så lad os komme afsted. Klar i turen, venner. Kildede det også i jeres maver? Nå, vi har slet ikke tid til alt det pjat. Lad os se, om vi kan finde nogle erhvervsdrivende her på Nørrebro. Jeg tror, vi kan finde nogle voksne herinde, venner. Følg med. Karskabale! Ja, altså, det kan jo godt være besværligt nogle gange at finde nogle erhvervsdrivende her på en kirkegård, siden alle er døde. Men lad os nu se, om vi kan finde nogle alligevel. Men altså, nogle gange så handler det også bare om at høre rigtig godt efter. Så skal vi ikke tage en fælles lytter og se, om vi kan høre nogen? Ja. Jeg tror, jeg kan høre noget. Det kan være, der er nogen herovre. Saft susme, der var en voksen. Karskabale! Hvor var det altså pænt af dig, at du lige gad at snakke med mig. Det er jeg virkelig glad for. Jamen altså, tak for smøgen. Jamen altså, det var så lidt. Men vi har så fundet Tina 2 for en 20'er. Og hvad er det egentlig, du render rundt og laver, Tina? Jeg er jo lidt det, de kalder for en god gammeldags sludder. Det lyder da spændende. Fik du den? Ja, jeg får den ret tit. Okay. I numsen. Fik du det? Lyder er da bare helt vildt sjove. Du skal altså med hjem i hulen, du skal. Men lige før jeg smutter, så tænker jeg på, kender du andre voksne med et sjovt arbejde, jeg måske kunne snakke med? Jo, altså... Nikolaj Narkobaron over på hjørnet, altså. Han er meget sjov. Okay. Jamen, så tror jeg da, jeg prøver at tage en snak på ham. Men jeg sender lige dig tilbage til hulen. Så blev hun sendt afsted. Karskabale! Hej, min lille sommerfugl. Er det må tro sådan, at det er dig, der er Nikolaj Narkobaron? Hvad fanden rager det dig? Prøv lige at høre klap lige i hesten, Mester Jan. Det er altså Tina 2 for en 20, der har sendt mig. Hun sagde bare, at du havde et super spændende arbejde, og måske havde lyst til at være med i mit børneprogram. Karskabale. Ja, for helvede. Jeg elsker de små iler. Fremtidige køber, du ved. Ja, lige præcis, mester. Lige præcis. Er det så ikke bare noget, vil du komme hjem til mig og fortælle om, hvad du laver? Kan vi godt, men ikke noget homopjat. Fair nok. Lad os smutte hjem af. Så er jeg tilbage i hulen igen med mine 2 nye kammersugar. Tina 2 for en 20'er og Nikolaj Narkobaron. Kan I sige hej til børnene derude? Hvad så, røvhuller? Hvad så der? Kanon, altså. Hele mænd, hvor vi hygger. Men Tina, nu fortalte os du, at du er en luder. Men hvad er det egentlig sådan en luder laver? Altså... For at gøre en stivpik slap, så handler det bare om at gøre mænd glade. Okay, ja. Hvad med dig, Nikolaj? Hvad laver sådan en narkobaron egentlig? Du ved, vi sælger gode oplevelser til folk. Folk, som ikke ved, at de måske har brug for den. Står du? Ja, altså hvor er det bare spændende. Jeg ved i hvert fald, at jeg har lært rigtig meget om luder og narkobaroner i dag. Jeg kan ikke klare mere, men jeg glæder mig godt nok til at blive voksen. Men nu er vi jo bare nået dertil i programmet, hvor jeg ryger en lille fredspive sammen med mine 2 nye venner. Og så er der jo egentlig ikke andet for, end at vi bare siger farvel til børnene derude. Så kan I lige vinke farvel? Hej! Ja, så var det hyggeligt, at kunne komme i dag. Det var godt, I ikke havde noget at lave. Skal du have lidt? Ja, du må jo kende lidt til det. Ja, jeg tror sgu det er en af mine, dem her. Er det det?
Jamen, jeg synes også nok, måske jeg har set dig en gang før. Ja, jo, du var nede i går. Hold nu op. Nå, ja. Man er vel børnevært. Skål derude. Karls Kabale.